Det har været et fuldstændig vanvittigt år her i Brand Syd. Ikke nok med, at vi selvfølgelig har lavet en masse certificeret brandrådgivning rundt omkring i landet, så har der også været nogle cases og nogle sager, som har været lidt ekstraordinære, lidt ud over det sædvanlige, som man måske ikke vil tænke var normalt brandrådgiverarbejde. Dem vil jeg prøve at tage med på nu. Vi starter hos de mindste. Det herinde det er en børnehave med integreret vuggestue. I forbindelse med et stort renoveringsprojekt herinde, der har Brand Syd været med til at lave en masse dokumenter, så brandsikkerheden herinde den bliver meget bedre. Det gør også, at fordi vi har med vuggestue at gøre, så skal vi have et automatisk brandalarmanlæg. Det her anlæg det er komplet nyt og etableret kun til den sag her. Og fra de helt mindste nu til noget, der bliver meget mere digitalt, vi skal ind til Esbjerg. Og lige præcis Frederiksberg rummer jo helt enormt mange flotte gamle bygninger. På den her kundecase her, jamen der bestod vores opgave i at undersøge det automatiske brandalarmanlæg. Vi var inde og kigge i byggesagsarkivet, og så scannede vi selvfølgelig hele skolen for at have nogle helt klare tegninger, vi kunne gå efter. Og fra elever til tekniske forhold, tekniske forskrifter, se med her. På en virksomhed i Esbjerg, der har vi hjulpet dem med at lave rigtig mange ting omkring deres brandsikkerhed. Men et af de ting, som kører lige nu, og som vi er ved at hjælpe dem med, det er at øge deres personbelastning. Det er et projekt, vi har løftet op til brandklasse 3. Men i starten af det her projekt her, der har vi simpelthen scannet hele byggeriet. Og lige præcis 3D-scanning, det er noget, vi arbejder med rigtig meget i forbindelse med vores undersøgelser. Nu skal vi til Varde, vi skal ud til en virksomhed, der hedder Letbæk, og der startede undersøgelserne nemlig også med 3D-scanning. Hos Letbæk i Varde, der handlede det om at kigge på, hvordan bygningsmassen den er godkendt. I et produktionsområde som det her, der kan man godt tage ud og kigge på, hvordan døre er lavet og hvordan porten er lavet. Men det handler om undersøgelser. Undersøgelser er faktisk det, vi har lavet en del af, blandt andet for forsikringsselskaber. Så lad os tage ud og kigge på en sag, der handler om vand. Lige nu, der sidder vi inde i bilen, fordi det simpelthen regner for meget til at gå udenfor. Jeg vil gerne have vist jer et område med nogle lejligheder, hvor vi har lavet en sag for et forsikringsselskab. Sagen her, den gik på, at der skulle brændes noget nyt tagpap på, men det skulle simpelthen brændes ind i hulmuren. Og vores opgave blev altså at vejlede og lave et koncept, der kunne gøre, at vi kunne løse den her opgave her, og den brandmæssigt også var korrekt. Tidligere på året, der undersøgte vi en brandramt lejlighed. I lejligheden, der havde været så meget brand, at der faktisk var kommet røg ind i de nærliggende lejligheder. Jeg blev kontaktet af forsikringsselskab, der havde behov for at få vurderet, om de her rørgennemføringer, der førte ind til de andre lejligheder, om de var lavet efter gældende standarder. Jeg tog over og kiggede på stedet, lavede nogle undersøgelser, gik ind og kiggede, hvad de gældende standarder var, og leverede en rapport til forsikringsselskabet. Man skal lede længe for at finde en silo, der er højere end den, vi står på lige nu. Det er Valsemøllens silo, et kæmpe varetegn i Esbjerg. Den her silo her har vi gennemgået. Vi har været med til at højne brandsikkerheden og komme med forbedringsforslag til, hvordan særligt trappeopgangen kan blive bedre og mere sikker for personalet. Men Valsemøllen er meget mere end bare en silo, så lad os lige hoppe ned i produktionen. I produktionen her i Valsemøllen, der har vi været med til at gennemgå nogle af de brandsektions- og celleadskillelser, der er herinde. Det er selvfølgelig vigtigt, at fra produktionsområdet til værksteder og til kontorer, at de er intakte. Men fra produktion og industri hopper vi lidt over til noget kontor. Her hos virksomheden, der består arbejdet i at opdatere deres flugtvejsplaner. Altså de planer, der viser udgangene for alt personale. Her har man lavet en ny indretning i det flotte kontorlandskab. Og de ting skal selvfølgelig være tilsvarende. Man skal ikke smutte hjem og så runde det hele af derhjemme. Nu har I været med på nogle af de opgaver, som har været lidt mere spændende, måske også lidt mere udfordrende. Og måske de opgaver, man kan sige, der var lidt mere krydderi på. Og jeg vil godt her lejlighedsvis lige have lov at sige et stort tak til alle dem, der har valgt Brand Syd. Det sætter jeg faktisk enormt stor pris på.